sammen, og velkommen til den her video. Yeah! I dag er den 24. Yes! Det er sådan, at nu skal vi snart have kalkun. Og bagefter kalkun skal vi have risselemang. Og så skal vi danse rundt om juletræet, og så skal vi pakke gaver. Og så skal vi bare hygge os og spise juleslik. Så det er bare yay! Så jeg skal pakke den 24. op, og så gemmer I den. Og I skal bare lige tro, at jeg har glædet mig psykopat til at både at med den her pakke op og få kalkun. En hel kasse af pebernødder. Prøv at se her. Pebernødder. Og jeg sagde til jer i går, at I må stille spørgsmål til mig, og jeg vil ønske jer en rigtig god jul. Hvad vil du gøre, hvis juleaften blev aflyst? Og så vil jeg blive ked af det og blive trist, og så vil jeg bare holde selv min egen juleaften. Det kunne blive fedt. Hvad gør du, så du bedre kan vente, til det bliver juleaften? Så kunne jeg godt tænke mig at imens sådan hjælpe min familie med at lave kalkun og lave risselmang. Og jeg vil bare hygge med min familie og bruge en masse tid sammen med hele min familie. Altså med Max lige heroppe. Noget julepynt. Men når det nu er juleaften i dag, så skal vi da selvfølgelig oppakke to ting op. Og I skal bare tro, at jeg har glædet mig så meget til den her dag. Og jeg håber, at I får en rigtig god juleaften. Hvis I ikke får en god juleaften, så kan I se alle mine videoer. No. Tak fordi I så med i den her video, og glædelig jul til jer alle sammen. Og ved jer, hvad jeg har fået af julemanden? Ny højhælede sko! Og du har lige præcis det, jeg ønsker mig. Jeg håber, I kan lide den her video. Kan I smide rigtig godt likes? Kan I rigtig godt? Moin.